Harald Nielsen er simpelthen en legende i dansk fodbold. Han er en af de allerstørste spillere, vi har haft nogensinde. Guld Harald var et verdensnavn, da han i 1960'erne bumpede mål ind i Italien. I 1967 var han faktisk verdens dyreste fodboldspiller, da han skiftede fra Bologna til Inter. Harald var i over 50 år gift med Rudi Nielsen. Og netop Rudi sidder nu klar. Hun er en af mine gæster lidt senere her på DK4. Og lidt senere her i Vi Elsker Fodbold, der går vi tæt på den måske bedste angriber, Danmark har haft nogensinde. Men Harald Nielsen, han fik alligevel kun 14 kampe på fodboldlandsholdet. Og det var på grund af datidens, synes nok de fleste, lidt tossede amatørregler, så måtte han nemlig ikke spille i rødt og hvidt, fordi han var professionel i Italien. Velkommen til Vi Elsker Fodbold. Vi begynder et helt andet sted, nemlig i fodboldens nye kraftcenter. Det kan man godt kalde golfen, eller mere præcist den persiske golf. Sidste år der blev verdensmesterskaberne i fodbold, som bekendt og som kritiseret af mange, jo holdt i den lille oliestat Katar. Og i denne tid der er der en sand spillerflugt fra især Europa til det store naboland Saudi-Arabien til en liga og klubber, som de færreste af os har hørt om før. Prøv lige at se nogle af de kæmpe navne, der er taget til Saudi-Arabien. Karim Benzema, N'Golo Kanté, Roberto Firmino, Jordan Henderson, Neymar og Cristiano Ronaldo, ikke mindst. Velkommen til dig, Jan Jensen. Tak skal du have. Du kalder jo de her spillere, om ikke for nyttige idioter, så i hvert fald for brikker i et reklamenummer for Saudi-Arabien. Hvad mener du med det? Jamen, jeg mener, at de tager jo ikke derned på grund af fodbolden, og på grund af, at den saudi-arabiske liga er blandt verdens bedste, fordi det er den ikke. De tager det jo ned, fordi de får kassen. Altså, de får millioner, de får milliarder for at spille fodbold dernede. Og de er så et led, kan man sige, i hele den plan, som Saudi-Arabien har. Saudi-Arabiens reelle leder, kronprins Salman, han er jo, han har lavet en 2030-plan, som betyder, at Saudi-Arabien skal blive et mekka for fodbold, hvis jeg må bruge det ord, mekka, for international sport, for e-sport, for turisme. Det skal simpelthen være det sted, hvor vi alle sammen skal hen, og, vi skal, og der, hvor de så har valgt at begynde, kan man sige, sådan for alvor, det er fodbold, fordi fodbold har en, så enorm interesse verden over. Og inden vi taler videre, så skal jeg lige sige til jer derhjemme, at min gæst her i indledningen af Vi Elsker Fodbold, det er altså Jan Jensen. Han har i overvis beskrevet korruptionen og magtmisbruget, da FIFA placerede verdensmesterskaberne i Katar sidste år, altså i 2022. Og det har han ikke mindst i sin podcast for Ekstrabladet, den der hedder Blodbold. Jan er også hædret med publicistprisen. Han er kåret til årets sportsjournalist, og så har de danske fodboldfans endda givet Jan Jensen årets særpris. Jeg skal lige spørge dig, i øvrigt tillykke med alle de her priser, Jan. Tak skal du have. Og fortjent, vil jeg sige, jeg har jo hørt alle dine blodboldudsendelser. Kan man sige, at der er en lige linje fra det, der skete i Katar, som du har beskrevet som korruption og så videre, med de fik det verdensmesterskab, til det, der foregår i Saudi-Arabien nu? Ja, det kan man sagtens. Altså, det vi ser i Saudi-Arabien, det er jo Katar gange 10. Det er jo også den her sjove historie omkring Saudi-Arabien og Katar, at Saudi-Arabien forsøgte jo at blive en del af Katars VM. Det lykkedes så ikke, og nu får de sikkert deres eget VM i 2034, fordi det er jo også en del af hele den her saudi-arabiske fodboldplan. Så det er det, og man må sige, at indtil videre, så har de jo, de har jo forsøgt, eller de har formået at smadre hele transfervinduet, altså det transfervindue, som netop er lukket, ved at hente alle de her spillere derned. Men de gør det jo også på en måde, sådan at de ikke bliver en del af det internationale transfervindue, fordi vi har jo set i Europa, klubberne handler mellem hinanden, og vi har også set, at lønningerne er blevet skruet voldsomt op, alt for voldsomt op. Men det er trods alt foregået i en eller anden form for lukket cirkel. Saudi-Arabien henter så spillere fra Europa til Saudi-Arabien, men der kommer jo ikke nogen spillere den anden vej. Altså noget af det, som jeg ved, du kritiserer, det er jo, at det jo ikke, som du selv siger, et lukket fodboldsystem, der opererer med lønninger, der stiger og stiger. Det er jo faktisk i det her tilfælde en kronprins, det er en stat, det er et regime, som simpelthen bruger fodbolden til det, du kalder sportswashing. Hvad er det?
Jamen det er jo, altså der er jo mange ting, man kan angribe Saudi-Arabien for. Altså vi kan starte med menneskerettighederne, vi kan starte med migrantarbejderne, vi kan starte med kvindernes rettigheder, og vi kan blive ved. Jeg har selv nævnt mange gange, når jeg har skrevet om det her, likvideringen af Jamal Khashoggi, altså systemkritikeren, som blev slået ihjel i Tyrkiet og parteret. Det var jo folk fra Saudi-Arabien, som var sendt ud for at aflive ham. Så der er så mange ting, man kan kritisere ved Saudi-Arabien. Det man så gør, det er jo, når man så bruger fodboldspillere, henter nogle af verdens dyreste fodboldspillere til landet, jamen så får man jo ligesom et andet indtryk af landet. Altså så vil de jo gerne sælge sig på fodbold. De vil gerne sælge sig på sport i det hele taget. De vil jo både have vinter-OL og OL, og de har også fået de arabiske mesterskaber, og de asiatiske mesterskaber, så de samler jo alt muligt sport. Og det kan man sige, det er sådan en måde, de også kan holde lokalbefolkningen nede på, holde lokalbefolkningen glade. Saudi-Arabien er, i modsætning til Katar, så er Saudi-Arabien en fodboldnation. Mener du, at når nu for eksempel Ronaldo får en altså fuldstændig sådan grotesk masse penge for at spille dernede, så hjælper han også et, efter din mening, umoralsk styre til at fortsætte? Ja, det gør han da i høj grad, og det gør de alle sammen. Og vi ved jo også fra, Messis kontrakt. Messi er jo ikke, spiller ikke i Saudi-Arabien, men han er ambassadør for Saudi-Arabiens turistorganisation. Og vi ved fra, Saudi-Arabien købte jo også international golf, altså PGA-turneringen har de jo købt. Og der ved vi jo fra nogle senatshøringer i USA, at når man laver aftaler med saudiarabiske klubber, så skriver man også under på, at man ikke må kritisere styret. Og det vil sige, så bliver de jo bare, undskyld at sige, at det er nyttige idioter for et regime, som vi jo på mange måder ikke bryder os om. Og når du taler om kritik, så kan vi jo ikke komme udenom, heldigvis kan vi næsten sige, at der også i forbindelse med verdensmesterskaberne i Katar sidste år, hvor Danmark jo deltog, og man kan næsten sige, heldigvis ikke klarede sig særlig godt. Ja, det var der var jo masser af kritik herhjemme. Du rettede kritikken, den bredte sig til mange medier. Der var fokus på, at Katar også var et land, vi ikke burde have altså samarbejde med, og måske skulle man slet ikke have holdt et fodboldverdensmesterskab i sådan en stat som Katar. Alligevel så ved jeg, at du synes, at Katar vandt sit VM alligevel. Ja, fordi det viser jo, når det så kom til stykket, og selve VM blev afviklet, at så var det jo en kæmpe succes, altså fodboldmæssigt, spillemæssigt, tilskuermæssigt, og i mange lande, i de fleste lande i verden, så var der jo bare en begejstring over, at der var et fodbold-VM. Og det var jo kun altså en række nordiske lande, nogle vesteuropæiske lande, som fastholdt kritikken af Katar, også mens turneringen stod på. Så, alle andre de var der, fordi de gerne ville se fodbold, og de ville nyde en VM-slutrunde. Så al den debat, der var hjemme hos os i Danmark, ikke mindst i kraft af at det, du skrev, det var slet ikke på samme niveau, hvis man tog sydpå i Europa, måske til andre dele? Nej, overhovedet ikke. Og han sagde det jo også til mig, chefen for VM-komiteen dernede, da jeg fik et interview med ham lige før VM. Jamen altså, bare roligt, sagde han, folk de vil komme her, de vil elske fodbold. Det er bare jeg oppe i de nordiske lande, som er kritiske og taler om menneskerettigheder. Og det er noget arrogant sagt, fordi vi skal jo stadigvæk huske på, hvor mange tusind migrantarbejdere, der døde, for at gøre Katar klar til VM. Og vi finder en lignende situation i Saudi-Arabien. De har jo endnu flere migrantarbejdere. Du har jo ikke lagt skjul på, at man aldrig skulle have holdt et VM i Katar. Men skal fodbolden tage et ansvar for, hvad der foregår politisk i et land eller en stat? Ja, det synes jeg, man skal. Og det står jo sådan set også i FIFAs egne vedtægter, at menneskerettigheder skal være en del af, kan man sige, hele den der pakke, når man skal søge et VM, så skal man også kigge på, hvordan menneskerettighederne er i landet. Og vi ved jo, før Katar fik VM, så var der jo FIFAs egne inspektører, var jo rundt i alle ansøgerlandene. Og der ved vi jo fra de rapporter, at Katar dumpede jo stort set på alle parametre. Og alligevel fik et fodbold-U-land, som jo aldrig selv har deltaget ved en slutrunde, så fik de verdens største sportsturnering. Når man hører, at FIFA som jo også støtter, at Saudi-Arabien får et VM, er det i 2034? Det ligner det. Ja. Altså, det vi venter jo spændt på, hvornår FIFA fortæller, hvad der skal ske i 2030. Ja. Hvornår åbnes der for ansøgninger til VM i 2030? Og vi ved tidligere, at Saudi-Arabien havde ytret interesse for 2030, men det ligger for tæt på Katars, altså to nationer fra samme konfederation kan ikke så hurtigt få et VM. Så man skal lige vente et par gange? Vi venter lige et par gange, og så ser det ud som om, at de kan få det i 34. Men det er også, altså når nu nævner du selv FIFA, og hvis jeg lige må fremhæve FIFAs præsident Gianni Infantino, som jo er blevet... Jeg ved, du vil ikke fremhæve mig for noget positivt.
Nej, det vil jeg have svært ved, hvis jeg skal være helt ærlig. Men han har jo allerede forlovet sig med Saudi-Arabiens kronprins. Saudi-Arabien har fået klub-VM i år i december. Det foregik i... Det var en beslutning, som Infantino traf selv i FIFAs council, som er ligesom FIFAs bestyrelse. Der var ikke nogen debat. Der var ikke andre, der havde mulighed for at byde ind på det. Han gav det bare til Saudi-Arabien. Ja. Og så er der en anden ting. Nu har vi set alle de her lønninger i den her sommer. Du nævnte selv en række af de her prominente navne, som jeg får millioner og milliarder. Men i FIFAs system ligger der faktisk over 50 klager fra spillere og trænere i Saudi-Arabien, som ikke har fået løn de seneste par år. Nogle af dem er fra nogle af de klubber, som har købt stort ind i år. Hvis jeg må nævne en af dem, Al Ahly, som er en af de allerstørste klubber, og som er ejet af den fond, som kronprinsen dernede styrer. Han har jo 4 klubber i den egen liga, hvilket også er mærkeligt. Så han er sikker på, at hans hold vinder. Det er han nemlig. 3 af dem er med i den asiatiske Champions League, så der har de også gode muligheder. Men de her 50 klager, de skal jo behandles i FIFAs eget system. Og det skulle have betydet, at Al Ahly ikke kunne have købt spillere i det transfervindue, vi lige har set. Det gjorde de så alligevel, fordi de klager, de appellerer de her sager til den internationale sportsdomstol, og så kan de trække den ud i, jeg ved ikke, om de gør det i overvis. Så faktisk har de købt spillere i det her transfervindue. De har hamstret spillere, sådan at de, hvis de nu får at vide, at de ikke kan købe i det næste transfervindue, så har de alligevel købt spillere. Og FIFA har ikke gjort noget som helst ved de her sager. 50 sager. Det vil sige, nogle af de allerdyreste spillere til nogle klubber, hvor der så sidder nogle spillere yderst på bænken, de får så ikke løn. Det er alligevel en utrolig historie. Hvis man kigger sådan lidt længere frem, nogle årtier frem, Jan, vi to er jo jævnaldrende, kan huske fodbold for sådan en arbejderidræt, og klubberne, der havde altså, hvad kan man sige, deres egen stolthed og økonomi osv. osv. Nu er det blevet, fornemmer man, altså et eller andet internationalt, eftersom du fortæller det i din historie, altså en stor, hvad kan man sige, korruptionssystem, hvor FIFA især kan sætte alt det her i system. Bliver det her, undskyld modtrykket, værre endnu? Ja, det går kun en vej. Fordi der er ikke åbenbart nogen, der har lyst til at regulere det. FIFA har jo ikke selv valgt at regulere det her. Så hvem skal så regulere det? Hvordan skulle man regulere det? Jamen, altså, jeg har sagt det mange gange, at den eneste måde, man kan regulere det her på, der er to måder. Man kan nedlægge FIFA og starte forfra, og så lave en ny organisation, der arrangerer fodboldmesterskaber. Ja. Eller også må politikerne gribe ind. Vi har jo set lønningerne, altså også før Saudi-Arabien og Katar meldte sig på banen, har vi jo set lønningerne i de europæiske ligaer, de store europæiske ligaer, de går fuldstændig amok. Og det betyder jo igen, at billetpriserne stiger. Så almindelige mennesker, og nu sagde du selv arbejderklub, eller det var sådan for arbejdere, det var sådan, jeg startede med at se fodbold. Jeg kommer selv fra en arbejderklub, B1909 i Odense. Jeg så jo også tipsfodbold, da jeg var barn. Wolverhampton. Ja, vi så på nogle forfærdelige baner. Men der havde de engelske familier havde råd til at gå til fodbold. De købte jo sæsonkort. Så var der til far, mor og 2 børn. I dag har de almindelige, gennemsnitlige engelske familier jo ikke råd til at se fodbold, fordi lønningerne er stedet. Så det vi ser nu, at det flytter til Saudi-Arabien, det vil kun fortsætte. Men det er vel også et spørgsmål udbud og efterspørgsel. Altså hvis spillerne kan få så mange penge, så skriver vi under på det, og så bliver prisen sådan. Ja, fordi der er jo stadigvæk nogen, der betaler. Ja. Altså, og det kan man selvfølgelig undre sig over. Men pengekassen i den der Public Investment Fund i Saudi-Arabien, altså den er jo enorm. Og vi ved jo også, at nu Kina vil jo have været en stor spiller, og så kom covid-19 og alt det her, og nedlukningerne. Men kineserne kommer garanteret også på et tidspunkt, og de har jo også mange penge. Nu er det her jo nogle meget tydelige eksempler på, at pengene har vundet over sporten. Eller pengene styrer fodboldsporten 100%. Men har den ikke gjort det i forvejen? Altså Newcastle er købt af Saudi-Arabien. Ikke, det er jo ikke noget med, at det er bedre, hvis de ejer af briter, eller amerikanere, eller svenskere, eller danskere, for den sags skyld. Men den der, altså de her meget rige golf... Og jeg synes, det er en forskel. Okay. Altså, fordi det er en stat, der køber Newcastle. Ja. Det er jeg synes, at tingene skiller. Vi kan jo ikke forestille os, at den danske regering køber en fodboldklub. Nej. Altså at det er stat, der går ind... stater som Saudi-Arabien, Katar og de forenede arabiske emirater går ind og køber fodboldklubber i Europa. Det synes jeg faktisk er... Altså det er helt skævt, fordi hvem skal kunne konkurrere med Saudi-Arabiens regering? Altså det kan man jo ikke. Hvordan tror du, det ser ud om 20 år? Jamen jeg håber, at det er ændret. Altså jeg ved, der er politikere, blandt andet i EU, som begynder at kigge på det her og siger, at altså, det her går, den her pengegalop, det kan jo ikke blive ved. Altså man fjerner sporten fra
befolkningen. Man fjerner spillet. Og jeg har da selv svært ved at se nogle af de her kampe. Altså, jeg så da FCK spille nede i Galatasaray. Det var to jævnbyrdige hold. Selvom Galatasaray har en større pengekasse, så var det alligevel to jævnbyrdige hold. Det er fodbold. Ja. Men der er aldrig nogen, der vi kunne komme til at slå Manchester City. Eller Newcastle sikkert også om nogle år, når de har fået pumpet de millioner milliarder ind i klubben. Og så ødelægger man jo sporten. Og det er det samme hold, der vinder hver eneste gang. Og det er jo det, vi er ved at se i nogle af de store ligaer. Fordi de er ejet af altså Manchester City, som er ejet af de Forenede Arabiske Emirater. Der er ikke nogen, der kan konkurrere med dem. Og når man ikke kan spille, når der ikke er spænding om, hvem der bliver mestre, så ødelægger man spillet. Nu skal vi sætte lidt tal på det hele, for det er helt vilde beløb. Det er enorme pengesummer, der lokker fodboldspillerne, de bedste af dem, til golfen. Tag nu brasilianske Neymar, en af de allerstørste. Han er skiftet fra klubben eller til klubben Al-Hilal fra Paris Saint-Germain, og er altså nu superstjerne i Arabien. I øvrigt i en af de der fire klubber, Jan Jensen fortalte, kronprinsen i Saudi-Arabien selv ejer. Neymar får, hold fast, 1,2 milliarder kroner i årsløn af Al-Hilal. Derudover forlyder det i hvert fald, at han får sit eget fly, et palæ med 3 saunaer, 25 soveværelser, 8 biler, privatchauffør, 5 fuldtidsansatte medhjælpere, og så får Neymar også, så han kan holde sig ren og lækker, 4 swimmingpools. Nu skal jeg også byde velkommen til dig, Carsten Møller Hansen. Du er sognepræst i Tårnby, så er du klummeskriver i Berlingske, og også derfor er du så velkommen her i Vi Elsker Fodbold. Du er stor fodboldfan. Ja, kæmpe fodboldfan. Ja. Neymar skal have 4 swimmingpools. Man kunne lige så godt sige, hvorfor han ikke bedt om 5? Ja, det kunne han kunne lige have sagt 10. Jeg ved ikke, altså, han har slet ikke tid til at spille fodbold. Nej, men det er jo noget, som du har betegnet som rendyrket grådighed. Ja, det synes jeg, det er. Hvorfor? Altså, jeg er ret sikker på, at grådighed har vi alle sammen til en vis grad. Altså, vi har alle sammen lidt mere, end jeg har brug for, og vi vil også gerne have mere, end det, vi har. Men det der, det er jo helt sindssygt. Og på en eller anden måde er det jo også virkelig, for mig, ødelæggende for fodbold. Er det umoralsk at sørge for sig selv? Nej, men det er en indbildning, at du tror... Det er sådan noget bibelsk noget nu, ikke? Men altså, jo, det må sådan, du godt. Jamen, det er så fedt det der med, at der er sådan en rig bonde, der skal have en ny lade, fordi han skal have plads til alle sine penge, og så siger Gud til ham, tåbe det i nat, så kræves dit liv. Altså, du kan simpelthen ikke forsikre dig i dag om i morgen. Det er sådan en grundregel i tilværelsen. Og på en eller anden mærkelig måde er det det, de gør. De siger, nu vil jeg sikre mig. Hvad skal de sikre sig imod? Når du siger, Carsten, at det også er ødelæggende for fodbolden, hvad tænker du så? Altså, jeg er helt enig med, hvad Jan siger, men jeg synes, hvis jeg må tage den anden sted hen, så vil jeg sige, jeg synes jo, at grådigheden er der. For mig at se, så er fodbold en drøm. Og hvert barn, der nogensinde har startet med at spille fodbold, har en drøm om at blive til et eller andet. Og inden man selv måske kan blive det, så er der en anden, der gør det for dig. Mm-hmm. Jeg kan huske de der studenter. Jeg var til sådan en studenterfest i 94 nede i Hellerup Sejlklub, og så midtvejs, så skulle vi lige pludselig væk, fordi vi skulle se Barcelona spille. Og der var Michael Laudrup, og der var dansegulv var fuld af piger, men mange af mine venner skulle se Michael Laudrup. Og jeg holdt ikke engang med Barcelona, jeg skulle se Michael Laudrup, fordi Michael Laudrup spillede for mig. Altså, du forlod en fest for at se ham i fjernsynet? For at se ham spille fodbold. Yes. Og det var, fordi han spillede for mig. Og det, han spillede for Danmark, han spillede for mig. Og for mig er det fodbold, det er, at der er en, der repræsenterer den drøm, som du egentlig har. Og han spiller for os, og det er hele essensen af fodbold, det er det der med, at man forestiller sig noget. Og når de så lige pludselig ikke længere spiller for mig, men for en pose penge, så gider jeg faktisk ikke at se dem spille. Men hvor ser du forskellen? Fordi hvis jeg nu skulle være djævelens advokat, så er det jo ikke sådan, at Michael Laudrup spillede i Barcelona sådan for lommepenge. Nej, vi er alle sammen enige om, at der er alt muligt penge i fodbold, og også mange flere penge, mine ene aner. Ja. Men jeg synes faktisk, lige med Saudi-Arabien, synes jeg faktisk, der er trukket sådan en grænse, fordi man kan ikke engang sportsligt retfærdiggøre det. Altså det synes jeg faktisk overhovedet ikke, man kan. Nå, jeg tænkte også på, at nu en mand som Neymar, altså jeg kender ham jo ikke, og det kommer heller aldrig til, men det virker jo paradoksalt, at manden i forvejen har tjent styrtende mange penge i alle de klubber, han har spillet for, også i Barcelona i øvrigt, efter Laudrup, og så i Paris Saint-Germain, og nu skal han ned til Al-Hilal og spille i kronprinsens klub og få endnu flere penge. Hvad er det, kan man forklare, hvad det er, der gør, at en ekstremt rig mand vil have endnu mere? Ja, grådighed kender ingen grænse. Altså, det er essensen af grådighed, at den altid vil have mere. Ja. Og der findes ikke sådan, at nu har jeg fået nok.
Det tror jeg. Og man kan sige, at det er jo helt forfærdeligt, men det er jo egentlig også den samme ting, der ligger i, hvorfor han ville være den bedste fodboldspiller. Ja. Det var sådan så også hele tiden det der konkurrenceelement, jeg ville være bedre end den anden. Altså Ronaldo ville være bedre end Messi, og det var ligesom det, der trak ham op. Så der er også, der er også noget godt i det. Problemet er bare, at hvis du overfører det til penge, så har det ingen grænse. Det er simpelthen ingen grænse, og på en eller anden mærkelig måde bliver det også ekstremt asocialt og skævvridende for et samfund, at der er nogen, der har så meget, at de andre ikke forstår, hvor meget de har. Og så har han jo altså også, han har fået skært til sin mulighed for at blive verdens bedste fodboldspiller, yes, ved at tage til Saudi-Arabien. Det er jo, yes, slut nu. Ja. Der er jo ikke nogen af dem, der spiller i Saudi-Arabien, som bliver regnet blandt de bedste spillere længere. Nej. Fordi de spiller i en liga, som vi ikke kan sammenligne, ja, med nogle af de gode ligaer i Europa. Og alle de der små børn, der løber rundt med deres trøjer på, de gider ikke, altså, jeg tror ikke, de køber en trøje fra Saudi-Arabien. Du træner faktisk selv nogle drenge, ved jeg, ude i AB Tårnby, ja, hvor din søn, ja, ja, spiller. Ja. Jeg ved ikke, om han har meget talent, men han har det forhåbentlig sjovt, når han spiller fodbold. Det er det helt andet om. Kan du, altså, når de nu går og snakker om deres idoler, ja, ligesom du snakker om, du ville, ja, se Laudrup dengang, du var, ja, til fest der, ja, ser de også Ronaldo og Neymar som idoler, selvom de... Nej, altså det glæder mig faktisk ret meget, at min søn, som var stor Neymar-fan og havde sådan en trøje med Neymar på, der nu går nok blevet lidt lille, men han havde den altid, hvis han ikke havde den på, så hang den der. Op på hans værelse på sådan en, det var den eneste trøje, han nogensinde havde hængt på en bøjle. Ja. Og så hang den der. Og så her for ikke så lang tid siden, så havde han spildt noget cola, så tog han faktisk den der Neymar-trøje og taget det der cola op med. Og jeg tænkte, det var godt nok utroligt, fordi altså, jeg tror simpelthen ikke, han interesserer sig for Neymar længere, fordi Neymar ikke repræsenterer en drøm for ham længere. Det må da være trods alt godt for det arbejde, du også gør, Jan, for at fortælle, at fodbolden er ved at blive så korrupt og miste sin arbejderuskyld til de her enorme penge og de her store oliestater. Jamen, som Carsten siger, altså drømmen er jo død, fordi da jeg var dreng, havde jeg Pelé som mit store forbillede, og Pelés historie kan jeg stadigvæk godt spejle mig i, altså. Mm. Fordi dels blev han jo ved med at spille i Brasilien. Han havde nogle gode værdier. Han tillod sig endda at stille sig op mod styret dernede. Det har Neymar jo aldrig gjort. Pelé spillede jo også af glæde. Altså, det kunne man jo også se. Han kunne jo have tjent kassen ved at tage til Europa. Mange flere penge, end han fik for at spille i Brasilien. Neymar, han har jo solgt... Eller, der er jo ikke nogen drøm. Der er jo ikke noget, der er betagende ved ham længere. I det øjeblik, han tog til... Saudi-Arabien. Messi traf jo et andet valg. Skal lige sige, Messi er ambassadør for Saudi-Arabien. Det synes jeg også er skidt. Jeg skal sige, han spiller i USA. Men han valgte så USA, fordi han kunne også have taget Saudi-Arabien. Han valgte så USA, og man kan sige... Det er jo en anden turnering. Det er også nogle andre lønninger, end det, vi ser i Saudi-Arabien. Neymar kunne også have truffet et andet valg. Han kunne også have gjort noget godt for fodbolden, og det gør han ikke ved at skifte til Saudi-Arabien. Jeg kom til at tænke på, apropos rivalisering, du er også inde på det, Carsten, det her med, at de måske også sælger lidt ud af deres egen status som fodboldspillere, for at få alle de her penge. Ja, det synes jeg jo. Altså, jeg synes jo, før målte hinanden på, hvor gode de var, ja. Når man så ikke længere som Ronaldo er den bedste, så ville han kunne hjælpe med at have den højeste lønseddel. Ja. For så kunne han vise, at han stadig var noget værd. Og det er det, der ligger i al fodbold. Det er et spørgsmål om anerkendelse. Og hvis du ikke kan få den på banen af medspillerne og trænerne eller fansene, så lige pludselig kan du få den ved at hjælpe med en lønseddel. Se her, hvor mange folk gerne vil have mig. Tror du, det er det, der foregår inde i hovedet på... Altså, der er ingen af os, der er inde i hovedet på, hvad Ronaldo eller Neymar eller Firmino eller hvad det hedder alle sammen. Jeg foregiver mange det bare. Mange af dem er nogle fattige drenge, ja. Altså, der kommer fra svære kår, og så er de, ja, i kraft af deres fodboldtalenter og en masse træning, gjort sig ekstremt rige. Så måske, ja, kan man også godt komme derhen, hvor man siger, vi er bare lidt misundelige på dem. Jeg er også misundelig. Ja, der er også altid en vis grad misundelse. Og selvfølgelig er vi også bare bange for at miste vores europæiske dominans. Det, ja, det tror jeg også er noget at gøre med det. Men jeg synes bare, det er så tydeligt, at det er afkoblet fra det sportslige og ikke længere repræsenterer en fans drøm. Der er jo ikke nogen af dem, der er taget til Saudi-Arabien i den her sommer, der gjorde det på grund af sportslige ambitioner. Nej. Overhovedet. Nej, for jeg tænker, vi kan næsten kalde et billede frem fra overrækkelsen af Ballon d'Or, tror jeg det er, hvor Messi og Ronaldo, de to evige rivaler, portugiseren og argentineren, sidder ved siden af hinanden, og det var mest Messi, men også en gang mellem Ronaldo til venstre, der her også lige får flashet sit ur og sin sikkert dyre ring, som slås om at være verdens bedste fodboldspiller. Den vandt Messi jo, når Ronaldo så smutter fra, ja nu er de så begge to smuttet, men de smutter fra at det rigtige fodboldselskab, altså Europa, der hvor de gode klubber er, selvfølgelig også i Sydamerika.
og tager derned, så siger de jo også farvel til den ambition, som har været Ronaldos drivkraft hele livet. Det var at være den bedste. Ja, men Ronaldo var jo over the hill, hvis jeg kan bruge det ord. Altså, vi så ham jo også som reserve på det portugisiske landshold, og i Europa havde han jo også svært ved at komme på holdet. Mm. Altså, han var ikke længere blandt de bedste. Der var han røget ud af det selskab. Messi, jeg tror godt, Messi stadigvæk kunne have hævet sig i Europa. Havde Messi valgt Barcelona, jeg er sikker på, at han kunne have spillet en fremtrædende rolle på Barcelonas hold. Der er jo også, nogen vil sikkert sige heldigvis, mange i fodboldverdenen, også store stjerner, der siger nej tak til at tjene alle de her penge, de kan i Katar og lige nu i Saudi-Arabien. Vi kan jo kalde et citat frem fra Juventus' målmand, polakken Wojciech Szczęsny, som siger her oversat, jeg har allerede tjent masser af penge, og det siger han implicit om, hvorfor han ikke vil gå til den saudiske pro-liga. Og vi kan også kalde danske Jannik Vestergaard frem, han spiller jo i Leicester nu, men har også fortalt, at han har sagt nej til at spille nede i golfen. Han vil hellere blive i England, og han siger det her er et citat til tipsbladet, fordi han spiller fodbold, fordi han elsker fodbold og ikke vil tjene penge. Er det, hvad skal vi sige, er det redningen, at der trods alt også er nogle spillere, som med dine ord har den moral, der gør, at de ikke vil gå ned og spille for de her blodpenge? Ja, jeg synes, det er fint. Det er gode eksempler, og jeg håber, at der er flere, der vil gøre det, fordi jeg er da sikker på, at der er mange, der har sagt nej i den forgangne sommer, som har fået tilbud om at komme ned og spille i Saudi-Arabien, men som bare ikke har valgt at stå frem og fortælle det. Der er jo, altså fodboldverdenen er jo også blevet sådan et sted, hvor der er jo ingen, der tør sige noget rigtigt efterhånden. Mm. Så det her er jo meget sjældent, at der er fodboldspillere, der står frem og siger det her. Fordi så er man ligesom, så er man ikke en del af det gode selskab. Og det er meget, meget, meget svært i dag at få fodboldspillere til at sige noget, der bare er en lille smule kontroversielt. Det må man sige. Og vi så det jo bare på med det danske landshold under VM, ikke? Fordi alle klappede jo i omkring Katar. Hvad tænker du, Carsten, om det her med netop, at fodboldspillere er blevet meget dresseret, meget forsigtige, de tør ikke rigtig sige noget, og så alligevel så sker der altså de her ting, hvor de i virkeligheden bliver en form for nyttige idioter, kan man sige. Ja. I hvert fald. Altså i øvrigt synes jeg, det var så smukt, at Jannik Vestergaard, det der. Altså, ikke bare fastholdt han bevidstheden for børnenes skyld, eller andet, man kan se op til, men egentlig fastholdt han også sin egen drøm. Altså, han spiller stadig på samme måde, som da han var barn. Det var derfor, vi elsker fodboldspillere, der ligner nogen, der spiller, som de var børn. Ja. Altså, og det var det, han fastholder, det er stadig, fordi jeg bedst kan lide at spille fodbold. Og det er den drøm, fodbold lever af. Og hvis du punkterer den, så er der ikke meget fodbold tilbage. Hvor meget fornemmer du, der sådan også i branchen, Jan, er, altså både blandt, altså i fodboldverden, men også i vores journalistverden, er for, at vi bliver nødt til også at holde øje og fokusere på de her ting, og ikke kun på, hvem der bliver mester i Superligaen? Jamen altså, jeg har heldigvis rigtig mange kolleger også i udenlandske medier, som har fokus på det her. Ja. Vi arbejder faktisk også rigtig meget sammen, fordi det er vi nødt til, hvis man skal trænge ind i organisationer som FIFA, hvis man skal finde ud af, hvad der foregår i Saudi-Arabien. Jeg tager selv derned senere på året til Saudi-Arabien for at få finde ud af, hvad fanden er det egentlig, der foregår. Også omkring deres ambitioner om at få VM. Hvad siger Saudi-Araberne egentlig selv til det her? Altså det, vi får os ind, når vi får tv-klip dernede fra, det er jo noget, som Saudi-Arabien selv sender ud. Jo. Begejstrede folk, der står i lufthavnen og modtager. Vi er i afdelingen for propaganda. Ja, det er propagandaafdelingen, men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan ser man selv på det? Ja. Carsten, når man nu, altså det er jo også et vist ansvar at lægge på en ung mand. Altså de her spillere er jo relativt unge, de er omkring 30 år, nogle af dem er yngre, og meget måske lige et par år ældre. Men at sige, at I skal stå frem, I skal sige fra over for det her, det er jo nogle unge mennesker, der har levet i en beskyttet verden hele tiden. Er det ikke for stort ansvar at ligge på dem? Jo, jeg tror ikke engang, de selv kan vide, om de selv er klar over, hvad de egentlig gør. Altså, det kan man nogle gange være i tvivl om. Ja. Jo, det kan man godt sige. Vil jeg selv være fristet? Ja, det er det. Ja, det vil jeg helt sikkert have grådet, men jeg vil håbe, at jeg selv ville have sagt nej til det. Fordi jeg tror, det er en, altså, du sælger din sjæl, synes jeg, altså din fodboldsjæl, og du sælger alt det, som du egentlig selv drømte om. Vi skal selvfølgelig også give Neymar ordet, ikke hvad jeg har interviewet ham til, vi elsker fodbold, fordi jeg tror ikke, han havde svaret, hvis jeg havde skrevet til ham. Men jeg vil godt citere, hvad Neymar selv har sagt som årsagen til, at han er kommet til den her klub i Saudi-Arabien, som ejes af kronprinsen dernede. Vi har citatet også på skærmen her. Neymar har forklaret, hvorfor han skifter til Al-Hilal, er det ikke det, den hedder, Jan? Jo. Han siger,
Jeg vil skrive sportshistorie, og den saudiarabiske liga har en enorm energi og spillere af høj kvalitet for tiden. Og så siger han videre, Al-Hilal er en kæmpe klub med fantastiske fans, og det er den bedste i Asien. Det giver mig en følelse af, at det er den rigtige beslutning for mig på det rette tidspunkt med den rette klub. Jeg elsker at vinde, jeg elsker at score mål, og jeg planlægger at blive ved med det i Saudi-Arabien med Al-Hilal. Her siger han jo bare, jeg vil da gerne prøve noget nyt. Jo, men han siger så også, at det er det bedste. Altså den saudiarabiske liga kan jo ikke sammenlignes med de 10 største ligaer i Europa. Altså, det er jo noget slud og røvel. Kvaliteten af saudiarabisk fodbold, jeg bevares. De gjorde en pæn figur ved VM, men du kan jo ikke måle det med de største nationer. Og turneringen dernede, der er fire klubber, der ejer, som vi har snakket om. Der er fire klubber, der ejer Kronprinsen, eller den der Public Investment Fund, som Kronprinsen styrer. De andre klubber er jo fyldt. Altså, det er jo ikke en fantastisk liga med gode kampe weekend efter weekend. Carsten, vi alle tre er jo fodboldfans, skal godt lide at sidde og se fodbold. Ja. Kunne du finde på at se saudiarabisk fodbold? Nej, det kunne jeg virkelig ikke finde på at se. Og det er da også genialt, det der. Løgn præsenterer jo ikke sig selv som en løgn. Den præsenterer altid sig selv som sandhed. Ikke? Det er det, der gør den så fantastisk spændende. Det var bare en løgn. Ja. Altså, det er en af meget svage. Ja, det var det der. Ser du saudiarabisk fodbold? Nej, det gør jeg sgu ikke. Men jeg vil lige måske fortælle, jeg var faktisk en gang til en fodboldkamp i Katar, okay. Hvor Raul fra Real Madrid skulle jo så også lige have et år eller to i Katar. Gammel superangriber. Ja, ja. Fantastisk fodboldspiller. Mm-hmm. Og jeg var til en kamp, der er en pokalkamp mellem to af de bedste hold, Rauls hold. Og kampen blev arrangeret, ligesom det var en Champions League-finale, der var indmars, og der var vagter, der stod hele vejen rundt om banen og kiggede op på tilskuerpladserne. Og det var en fin fodboldkamp, sådan nogenlunde niveau. Der var bare ingen tilskuer overhovedet. Mm-hmm. Der var ingen tilskuer. Det viser noget om den der fodboldinteresse, som kan være ingen tilskuer til sådan en kamp, hvor Raul i øvrigt spillede fint og scorede. Carsten og Jan, tak fordi I kom. Jeg ved ikke, om det var det mest sådan opløftende emne, men altså, det var i hvert fald et blik på, hvad fodbolden er ved at udvikle sig til også. Og inden I rejser jer og overlader sofaen til Rudi Nielsen og Michael Kærsbøl, så skal I have hver jeres raflebæger. Fordi ja. Frede Høst har jo lavet de her Vi elsker fodboldraflebæger. I har fået hver jeres. Så ja. Jeg ved ikke, rafler I? Ja, det sker da. Ja. Jeg rafler overhovedet ikke, men jeg vil gerne have det med hjem. I kan gå hjem, I kan spille Maja, I kan spille Tænkeboks. Ja. Fornøjelse at være på besøg. Tak skal I have. Tak for det. Harald Nielsen, også kaldet Guld Harald, er vel nok den bedste danske angriber, Danmark nogensinde har haft i fodbold. Og det er inklusive navne som Elkær, Thomasson, Ole Madsen, John Hansen og hvad de hedder alle sammen. Oppe i Nordjylland, Haralds fødeby og fødested, der er Nielsen ubetinget den største af dem alle. Se bare her, hvert år der mindes Harald Nielsen, når Guld Harald-prisen uddeles i Frederikshavn, senest til nordjyden Joachim Mæhle, der jo spiller i Wolfsburg og på landsholdet, og prisen blev naturligvis overragt af Harald Nielsens enke, Rudi Nielsen, som nu sidder her i studiet. Rudi, tusind tak, det er velkommen. Lad os lige starte op i Frederikshavn på Haralds hjemmebane. Det var der, han startede sin karriere og sit liv. Hvor stor er Harald deroppe i dag? Altså, nu bliver han jo virkelig mindet ved, at der er oprejst en vidunderlig statue af ham, som ligner rigtig godt. Og det er jo et evigt minde, kan man så sige, om Harald. Og ja, der har jo ikke været så mange meget kendte oppe fra byen der. Så det glæder mig meget, at der er kommet den statue, og vi kan uddele Guldharald-prisen hvert år. Kan du stadig her, det er 53 år siden, at Harald stoppede med at spille fodbold, kan du stadig mærke folk, ikke kun i Frederikshavn, men sådan, hvor du færdes rundt omkring i landet, der husker, hvor god han var? Ja, det kan man da godt. Altså både i Danmark, men allermest i Italien, vil jeg sige. Hvordan er det dernede? Der glemmer man ikke. Altså alle de gode ting, det går i arv fra generation til generation, hvor at det gør man ikke helt så meget i Danmark. Altså, der er det de nye, der bliver talt om. Og jeg skal også sige velkommen til dig, Michael Kærbøl, forfatter til bogen om Danmarks 110 bedste fodboldspillere, hvor Harald Nielsen naturligvis er med i din bog. Prøv at fortælle os først, ned på fodboldbanen, hvor god var Harald Nielsen dengang i 60'erne, hvor han... Hvor han var et verdensnavn? Jamen altså, Harald Nielsen var jo det, som vi i dag ville kalde for en powerhouse forward. Han var en komplet fodboldspiller. Han kunne det hele. Han var fysisk
super godt bygget. Han havde en rigtig god teknik. Han var først og fremmest rigtig, rigtig gennembrudstærk, og så sparkede han jo fantastisk præcist og hårdt til bolden. Og så var Harald nok det største talent nogensinde. Jeg vil være ubeskeden nok til at citere to linjer fra min egen bog her. Det allerførste, jeg har skrevet om Harald Nielsen her i mit portræt af ham, der har jeg skrevet, at der kan gå generationer imellem, at der lander et stjerneskud af et naturtalent, så rent og uspoleret og med så kolossalt potentiale i dansk fodbold, som Harald Nielsen. Det var Harald. Du sidder og nikker, Rudi. Ja, det lyder bare så dejligt, og jeg kan jo kun være enig. Ved du hvad, inden vi snakker videre om Haralds evner på fodboldbanen, og også den mand, som fyldte så meget i dit liv, og stadigvæk gør det, Rudi, så vil jeg godt vise dig et filmklip. Det stammer fra 1961. Og inden det går i gang, skal jeg lige sige også til jer derhjemme, det er fra filmen Far til Fire med fuld musik. Du spiller, det er den 6. eller 7. film, hvor du spiller storesøster Mie. Er det ikke rigtigt? Ja. Ja. Og Harald, han har debut som skuespiller, og han er en fodboldtræner, som du tilfældigvis, nu kommer klippet, møder i en bus. Hav! Vent på mig! Hav! Det var en ordentlig løbetur. Ja, tak skal de forresten have. Åh, det var så lidt. Man kan da godt se, at han godt kan lide at kigge på dig. Var det jeres første møde, eller hvordan var det, Rudi? Nej, det var det jo ikke helt, fordi at pressen var blevet kaldt sammen, da han skulle være med i Far til Fire. Så der mødte vi jo hinanden til kun at lave noget for pressens skyld. Ja. Så det var første gang, og mit første kys, som vi lavede der. Men så havde vi jo forskellige filmsoptagelser, og så blev det jo virkelig alvorligt imellem os. Altså, nu er det ikke billedbladet, vi laver her, men jeg tænker, da I står og laver den her scene i bussen, kan du huske det? Ja, jeg kan. Altså, jeg kan godt se, at han er lun på dig, ikke? Ja, og han er jo en flot fyr, ikke? Jo. Ja. Og du er en flot kvinde. Jo, mange tak. Var du også blevet lun på ham? Ja. Altså, først var jeg jo forskrækket over, at vi skulle møde hinanden på den måde, for jeg havde jo aldrig kysset nogen før. Og det var jo det, jeg blev spurgt om vi skulle lige have et billede af det. Jeg var 17, og han var 19. Ikke? Men jeg må indrømme, at han var en flot og sød fyr, allermest sød fyr. Og det gik hurtigt herefter, ikke? Det gik meget hurtigt derefter. Og et naturtalent som skuespiller også, kunne vi jo konstatere her. Ja, Harald, er det rigtig bare en god som skuespiller, synes du? Ja, jamen altså, Harald, han sprang jo ud i alting. Også det med at være skuespiller. Ja. Jeg skal sige, Rudi, du fortæller meget, meget mere om dit og Harald Nielsens liv i udsendelsen, der hedder Rudi Nielsen. Om Rudi og Harald, som er blevet vist nogle gange her på DK4, og kommer igen næste gang tirsdag kl. 18.45, mener jeg, at det er, hvor der også er mere om prisen op i Frederikshavn, Guldharald-prisen. Ja. Men det, du kredser om også i den udsendelse, det er jo, at du dropper din egen karriere som skuespiller og teatermenneske, fordi du meget hurtigt flytter ned til Italien, fordi Harald skriver kontrakt med Bologna. Var det et offer for dig, offer din karriere for at blive fodboldkone? Det var overhovedet ikke noget offer. Altså, kærligheden, det er jo det største af alt. Og vi var meget sikre på, at det skulle være os. Og så vil jeg jo, som jeg også har sagt mange gange, det har været min bedste rolle, jeg har spillet, eller har haft, det er det at være gift med Harald og blive hustru og mor. Har fået et par børn her med et af dem i Svevær. Hvad er det for noget? Det er i Bologna. Man okay. tror altid, der er varmt i Italien, men det var en af de rigtig kolde vintre. Og det er så vores lille Henrik, som er født i 64, som sidder der på kælen. Ja. Jeg tænker på den gang, da Harald jo var på toppen. Det var han spillede han spillede 7 år i tre forskellige italienske klubber, primært i Bologna. Hvor meget talte han selv om, hvor god han var? Forstår du, hvad jeg mener? Altså, talte han selv om? Det gjorde han aldrig. Det gjorde han aldrig. Han har altid været meget beskeden selv, og jeg skulle spørge om alting for at få noget at vide. Han slappede jo af, når han kom hjem. Så var han fri fra det der fodbold, så talte vi om mange andre ting. Men nogle ting skulle jeg jo have at vide. Jeg skulle jo lære lidt om fodbold. Jeg vidste jo ingenting om fodbold. Var du klar over, hvor god Harald Nielsen var til at spille fodbold, din mand? Ja, det kunne jeg jo høre fra alle kanter, at det var han. At det var han. Ja. Og jeg vidste jo godt, jeg havde jo selv haft noget karriere, fra jeg var ganske lille. Så jeg vidste, hvor vigtigt det var, at der er noget bagved, som bare støtter
den karriere, du er i gang med. Og man ved jo, som en fodboldspiller, det kan jo stoppe fra den ene dag til den anden. Så når han var så god, så var det også din skyld? Er det det, du siger? Nej, det siger jeg slet ikke. Det siger jeg slet ikke, men det gav ham jo en ro, at han vidste, at alt på hjemmefronten, det var i orden. Hvor tit tog du selv til fodbold og så ham spille for Bologna, ikke mindst? Hjemmekampene, dem så jeg. Ja. Men jeg rejste ikke ud og så noget. Men når du så ham spille, og også godt hørte, hvor god han var, hvad så du så? Altså din mand, ham du sad og spiste med, ham du lå og sov med om natten osv., så løb han rundt dernede på banen. Hvad tænkte du? Hold kæft, hvor er han god. Eller hvordan var det at sidde og kigge på? Altså, det var jo frygtelig spændende, vil jeg sige, for det kunne jo gå op og ned. Og jeg vidste jo også, at havde han spillet godt og lavet et mål, jamen så fik jeg næsten kødet gratis hos slagteren næste dag. Ja. Havde det været en dårlig dag, så betalte jeg sikkert det dobbelte. Ikke? Jo, så det betød jo meget. Han blev topscorer, var det 2 gange i Bologna? Ja. Så der var masser af billig kød. Michael, da Harald var på toppen, også i Bologna, og så i Inter, og var det Torino, den tredje klub, var? Nej, han spillede 6 år i Bologna, ja. Et år i Inter, et år i Napoli, sådan var det. Og til sidst et år i Sampdoria. Ja. Hvor god var han, da han var på sit aller højeste niveau, Michael? Jamen, altså, prøv at se her. Jeg tog sådan en lille ting med hjemmefra. Det er jo fra Tidens Idræt, som var et ret seriøst dansk idrætsblad fra dengang. Harald Nielsen, verdens bedste. Simpelthen. Overskriften der, ikke? Den siger jo det hele. Altså, der havde Harald været topscorer 2 gange i træk i den liga, som vel nok på det tidspunkt var verdens bedste. Mm-hmm. Capo Cannonieri, som det hedder i Italien, topscorerværdigheden. Italiensk mester med en klub, som aldrig siden har spillet med omkring de virkelig sjove pladser. Så det var jo enestående, simpelthen. Og verdens bedste, jamen det tror jeg måske, han var verdens bedste center forward lige omkring på det tidspunkt der. Og når han desværre ikke får point i årets spiller i Europa, Ballon d'Or-kåringen, så handler det selvfølgelig om det år, at Bologna ikke spillede nogen rolle i Europacupen før året efter, ja. Og at det danske landshold var Harald jo desværre afskåret fra at deltage i. Og det var jo dem, som tjente pointene, kan man sige, i den kåring. Men jeg vil faktisk lige indskyde, han blev årets sportsmand i Italien. Det er fuldstændig rigtigt. Og sportsmand, det vil jo sige inden for al sport. Ja. Og som udlænding at blive det i Italien, det var altså stort. Meget imponerende. Ja. Rudi, i 1967, da Harald skifter, og nu siger jeg det rigtigt, fra Bologna til Inter, det er jo en konstateret, det er den største fodboldkontrakt, en spiller nogensinde har indgået. Han var simpelthen verdens dyreste spiller på det tidspunkt. Kom han hjem til dig og sagde, ved du hvad, skat, jeg er lige blevet verdens dyreste? Eller hvordan oplevede I det? El señor mezzo miliardo, som det hed dernede. Ikke? Ja, det var jo ikke så mange penge alligevel. Altså, når man tænker på det, der sker i dag. Men det talte vi jo faktisk ikke om. Det, der optog mig mest, det var, om han nu fik udsættelse stadigvæk inden for militæret. For han blev kaldt ind hvert år, at nu skulle han altså ind og springe soldat. Og han fik hele tiden udsættelse. Jeg tænkte, ej, får han nu udsættelse igen, så han også får den oplevelse at komme til Inter. Mm. Er han bange for at blive soldat? Ja. Jo, for han havde jo en karriere. Og man ved jo, at den kan jo stoppe lige pludselig. Ja, men han slap. Ja. Og fik lov at spille fodbold. Desværre kun til han var 29, for så fik han en diskusprolaps, og var nødt til at stoppe. Ja. Ja. For øvrigt fremgår det jo af den her udmærkede artikel af Svend Bondo, at Harald han tjente 11.000 kroner for at være med til at vinde det italienske mesterskab, plus en guldmedalje, som man har estimeret en værdi af til 2.000 kroner. Og selv med indeksreguleringer og med inflationsberegninger osv., så er det jo ikke lige de summer, vi taler om i dag. Det var fuldstændig grotesk. I den sofa for et øjeblik siden, der sad Jan Jensen og Carsten Møller, og vi snakkede om de der brutale milliardlønninger, som Neymar får dernede. Er det ikke vanvittigt at høre, hvad Harald kunne have tjent i dag, også hvis man har spillet i Europa? Jamen, det er det. Og det var mange penge dengang, men i dag er det jo helt vildt. Det kommer vi ikke udenom. Harald var kæmpestor, måske den største i Italien, men vi skal også tale lidt om, vi har strejfet det, at han måske ikke altid, og heller ikke dengang, fik den kredit, han fortjener her i Danmark, af den simple grund, at han ikke måtte spille på landsholdet, da han skrev kontrakt og I tog til Italien. Mm. Derfor fik han kun 14 kampe,
Der scorede jo et 15 mål i de 14, han var, var med i. Jordi, talte Harald nogensinde om, hvilket savn det var, han ikke kunne komme på landsholdet? Ja, han synes, at det var helt forkert, at vi for det første ikke havde professionel fodbold, som han jo også blev involveret i på et tidspunkt. Ja, da han kom hjem. Og at på det tidspunkt, hvor vi jo stadigvæk var amatører, der havde vi jo nok det bedste hold, hvis man havde kunnet kalde dem hjem fra udlandet, de spillere, der var. Ja. Så det ærgede ham meget. Og derfor, da Helge Sander, han kom op med hensyn til at lave professionel fodbold, så var han jo helt med på den med det samme. Ja. Og senere med FCK, ja, som jo blev virkelig et hjertebarn hos ham. Men var det et savn for Harald, at han ikke fik flere landskampe? Nej, for nu var han jo inde i noget andet, som også havde været hans store drøm. Han havde jo altid drømt om at komme til at spille i Italien, hvor man herhjemme gik op i engelsk og tysk fodbold. Men han kunne lide det sydamerikanske og det italienske, så han var jo i fuld gang dernede. Michael, Rudi strejfer det jo også, at, og det var noget, Harald selv sagde, at vi havde måske muligheden for, hvis vi havde brugt vores proffer fra udlandet på landsholdet, at få et af verdens bedste landshold allerede dengang i 1960'erne. Er det rigtigt? Ja, jeg ved ikke, om vi var blevet nogle af verdens bedste, men vi havde helt sikkert haft et kvalitetsløft. Det er der jo overhovedet slet ingen tvivl om. Man kan sige, at svenskerne var jo startet med professionelle på landsholdet i 1958, og der kunne DBU jo have lagt sig teoretisk set ind i den slipstrøm af, ja, det, der foregik der. Det havde da selvfølgelig været interessant. Ingen tvivl om det. Ja, ikke mindst fordi vi kunne have fået en angrebsduo. Ja. Nu begynder jeg at vågne op, for der begynder jeg at være en stor dreng, der ser fodbold med Harald Nielsen, og så jeg er gammel HIK'er, Ole Madsen. Vi har jo et billede af dem sammen, hvor de mødes til en kamp. Jeg tror, det er med Alliancen og Stævnet, eller noget af den stil. Ja, Alliancen og Bologna. Og Bologna, ja, ja. Idrætsparken. De to var jo, altså begge to verdensklasse center forward. Og tænk, fordi det var så Madsen, der meldte afbud i 60, og hele den historie, den tager vi en anden gang. Ja. Jamen, altså, jeg tror absolut, at det er det. Jeg tror absolut, at det er Arne Sørensen, som var landstræner under OL i 1960, og så stoppede året efter, men jeg tror bestemt, at det var Arnes plan, at de to her skulle udgøre en duo, altså en spydspids duo, ja, som jo var noget, der var helt nyt på det tidspunkt, men det havde været fantastisk. De kom aldrig til at spille en landskamp sammen, desværre. Rudi, alle de år, I havde i Italien, nu sad Claus Berggren her i stolen i sidste uge, og sagde, at han blev meget italiener af alle sine år i Pisa og Roma, hvor han ellers var. Blev Harald mere italiener end dansker, mens I var væk? Nej, men altså, vi var jo meget unge dernede, så jeg vil nok sige, altså det er vores andet fædreland. Det er Italien. Ja, fordi, og det er dig, der fortalte mig det, da vi snakkede sammen i telefon forleden, Michael, det er, at Harald kunne jo være kommet på det italienske landshold, ikke sandt? Jo, det er rigtigt. Blandt andet, det er velbeskrevet flere steder, Harald Nielsen har også selv udtalt sig om det. Blandt andet til Niels-Jørgen Larsens fremragende bog om de danske legionærer i Gladiatorer, hedder den, i Italien, hvor Harald får en forespørgsel fra det italienske fodboldforbund om at eventuelt skifte statsborgerskab og repræsentere Italien ved VM i 1966. Ja, men det sagde han nej til? Det ville han ikke, ja. Hvad kan du huske om det, Rudi? Ikke noget særligt, fordi det har jeg faktisk ikke været involveret i overhovedet, men Harald, han ville vedblive at være dansker. Ja. Man kan jo ellers sige, at Harald skyldte jo sådan set ikke DBU noget i hvert fald, fordi han var udelukket fra landsholdet, og mens han stadigvæk spillede hjemme i Frederikshavn og havde lavet den første af seks Harald-bøger, Haralds score, der bedrev DBU jo en ret ussel form for økonomisk dyneløfteri og indskrænkning af ytringsfrihed ved at undersøge, hvad om Harald nu brugte for mange af de der penge, som han kunne tjene på den der bog til blandt andet at købe en ny bil og sådan nogle ting. Og troede Frederikshavn med, at de ville få frataget point, hvis de havde sådan en professional på deres første divisionshold. Og det er jo ret langt ude i forhold til, hvordan udviklingen ellers har været siden, ikke? Ja, kan du huske det, Rudi? Ja, jamen i det hele taget, altså hvad Harald han har fortalt om inden at jeg kom ind i billedet, også med, hvad han tjente som på Alfa Diesel, hvor han var i lære, ikke? Og han var, de landskampe, han var med til, deres betaling for det var jo en middag ude
Og det kom han aldrig mere til, fordi han skulle jo have båden til Aalborg og møde op på sin læreplads dagen efter. Den gamle københavner og Aalborg-færgen. Ja. Og havde der 28 kroner om ugen, eller hvad det var. Ikke? Altså, det var meget uretfærdigt. Altså, vi har også siddet og talt om kampen Brasilien-Danmark, hvor at de fik omkring 200 kroner, fordi at de havde vundet, ikke? Og danskerne, de fik jo nul og niks for at være med. Ja. DBU ville jo ikke lægge navn til landskampen, fordi brasilianerne skulle have penge for at spille den. Ja. Så derfor blev det stævnet officielt, der stillede op i den der kamp, som var årtidets største landskamp simpelthen ellers, ikke? På dansk grund. Ja. Der er meget mere, som sagt, i programmet om dig og Harald, hvor du også fortæller mere roligt. Men jeg tænker, der eventyret slutter i Italien. 29 år gammel er Harald, du er så 27. Og det er en diskusprolaps, der gør, at han må stoppe karrieren. Hvor ked er det, var han over, at det sluttede på den måde? Jamen, det var han jo selvfølgelig meget ked af. Det eneste gode var, at han skulle ikke ind som soldat i hvert fald, på grund af diskopolapsen. Ja. Men Harald, han har altid set fremad, så nu skal han bare noget andet. Når nu han så talte om sin karriere bagefter, i alle de år, hvor I jo blev sammen indtil Harald desværre døde, og I lavede jeres meget fine butik med læder og italiensk tøj osv., hvor meget talte Harald om sin karriere? Altså sad han sådan nogle gange om aftenen og sagde, kan du huske dengang, og jeg var topscorer, og jeg var verdens dyreste? Eller hvordan hvilede han i sin fortid? Det gjorde han aldrig. Mm-hmm. Men jeg vil sige, da han blev formand for bestyrelsen i FC København, og var mange år i parken og fulgte spillerne, så var han jo mange gange nede i omklædningsrummet bagefter, hvor han så sagde, hvis du havde gjort sådan og sådan, så havde du lavet mål, for jeg havde lavet mål der, ikke? Ja. Så jo, der kom der noget frem. Jeg ved, at der er nogle af de gamle spillere, der udmærket godt husker det. Jeg har lige til sidst en høne at plukke med dig, Kærbøl. Ja. Fordi i din bog, De 110 bedste, der rangerer du jo hver plads på holdet fra 1 til 10, ikke? Hvad nummer er Harald Nielsen? Undskyld, nummer 2. Og hvem er nummer 1? Det er Preben Melkær, og det har jo noget at gøre med de kriterier, som bogen er lavet på, som blandt andet handler om stor betydning for landsholdet, og det er jo også, jeg har jo også beskrevet, hvordan det er jo ikke Haralds skyld, at han ikke spiller flere landskampe, men Elkærs, hvad skal man sige, karriere på 80'er landsholdet er svær at hamle op med, og ellers så kan man sige, at deres karriere i Italien er jo ret sammenlignelig, måske endda med et plus til Harald, ikke, på de to topscorer-pladser der. Ja, dem havde Elkær kun en af. Ja, så til gengæld nogle pladser i Ballon d'Or, som Harald jo desværre heller ikke fik, og det synes jeg også er lidt uretfærdigt. Men jeg hører dig lidt sige, at hvis Harald havde fået de landskampe, han ikke fik, mens han spillede i Italien, hvor Elkær kom senere og godt måtte spille på landsholdet, mens han førte sig frem i Verona. Hvis nu Harald havde haft de samme, eller var på Elkærs tid, så er det ikke sikkert, at Elkær havde været nummer 1. Så havde han både tjent flere penge, Harald, og også måske været nummer 1. Ja. Snakker han nogensinde om det der med at være nummer 1 eller 2, Rudi? Nej, det gør vi heller ikke. Nej. Men det er så meget andet. Men jeg ved, at både Preben, Elkær og Harald, de kunne meget, meget godt lide hinanden. Ja. Ja. Og de fik jo også prisen samtidig i Hall of Fame. Ja. Ja. DBU's pris. To enere, kan man sige, i dansk fodbold, ikke? Som vi ikke altid har været så gode til at passe på, heller i pressen. Der har tit været for meget, synes jeg, jantelovs mentalitet omkring de der spillere, som virkelig kan noget ekstraordinært. Men lige de to har sådan bevaret et positivt, ikonisk omdømme faktisk i fodboldfolket. Ikke? Så vi kan godt blive enige om, Harald Nielsen er, om ikke den største, så en af de aller største fodboldspillere Danmark nogensinde har haft, Michael Kærbøl. Helt afgjort. Og så hej, Rudi. Yeah. Ja. Og du fortæller mere om din mand og jeres mange lykkelige år sammen, både i Italien, når da I kom hjem, på tirsdag 18.40 her på DK4 i programmet Rudi og Harald. Nu skal jeg lige sige, udover at der er et raflebæger til hver af jer, I endda får lov til at vælge derude, så I må godt rafle løs, mens jeg lige fortæller vores seere. Vi holder en pause her på Vi Elsker Fodbold i næste uge, men så er vi stærkt tilbage igen om 2 uger. Og nogle af de gæster, der kommer de følgende uger her i programmet og i sofaen her i studiet, det er som en to også tidligere landsholdscenter forwards, nemlig Mark Strudal til venstre. Jeg tror nok noget Brøndby Klunds, han er på der. Og så er det Ebbe Sand, som jo også er en af de helt, helt store frontangribere i dansk fodboldshistorie, som kommer forbi senere i Vi Elsker Fodbold. Hvad rafler I til daglig, I to?
Jamen, jeg rafler rigtig meget hjemme hos min elskede lillebror, Thomas. Han har sådan en mandehule, og der sidder vi og rafler. Hvad rafler du, Rudi? Ja. Altså, vi rafler i hvert fald altid til jul. Anden juledag, hvor at vi har sjove pakker. Pakkeleg. Og hvor man ender med at have mange, og lige pludselig ingen. Ikke? Så jo, det gør vi også. Vi kunne godt rafle nu.